I 2023 kan du opleve det fantastiske laksefiskeri i Canada i september og oktober. Vi skal fiske efter kongelaks, sølvlaks og hundelaks. Vi er ture på 11 eller 8 fiskedage, og vi bor kun 20 meter fra floden. I Fraserfloden i Canada skal vi fiske efter den hvide stør sammen med flodens bedste guider for langs fishing adventure. Tre mand per båd, og en gennemsnitsdag giver mellem 6 til 8 stør per båd. I august og september går turen til Blackwater i Irland. Floden er ved at være fyldt godt op med laks, og vi fisker både med flue og spinner. Skjern Å kalder i april og i august, hvor vi har lejet spælotsen. Sammen med spæsdygtige fiskere skal vi over 3 dage lære, hvordan vi kan fange laks i Skjern Å på flue og spind. Besøg vores hjemmeside for mere information om rejserne i 2023, eller ring til Jesper på 60 21 14 17.